Der var en gang, hvor man kunne tage et andet sted hen til et andet land, hvis man ikke kunne acceptere de politiske forhold, man levede under. Sådan er det ikke længere. Der er ingen steder at tage hen. Hele verden er i undtagelsestilstand med konsekvenser, der overstiger noget, vi nogensinde tidligere har set. Hele verdens befolkning er skræmt, og dag for dag bliver det værre og værre. Og alle statslederne siger, at det aldrig bliver det samme igen. Gennem historien har menneskeheden gennemlevet mange tragiske perioder. Hvis folk havde vidst, hvad vi ved i dag, ville de så ha have handlet anderledes i Tyskland og Sovjetunionen op til 2. verdenskrig? Ville det have været muligt at sætte almindelige mennesker op mod hinanden og gøre ondt, hvis de havde den forståelse og viden, vi nu ser klart i bakspejlet? Der er en undertone i den almene forståelse, at mennesket er en trussel for naturen og for sig selv. Nye love kommer til på daglig basis, og de gamle bliver ikke fjernet. Millioner af mennesker bliver dømt og straffet hver dag for større eller mindre forseelser. Vi er alle under mistanke, og vi er alle opmærksomme på ikke at træde ved siden af. Politikerne svarer ikke på alvorlige spørgsmål, og det er svært at se forskel på rød og blå politik. Der er et stort flertal i Folketinget, sågar oftest enstemmigt for en lang række love og regler, der konflikter med både Grundloven og menneskerettighederne. Nationale og private medier fortæller kun den ene side af historien, og de sociale medier sletter opslag og sider, der kritiserer myndighederne og autoriteterne. Ole Dammegård. Hvad er det for en verden, vi lever i? Jeg synes, vi lever i en dejlig, dejlig verden. Men der er en samling røvhuller, øh, som, eller psykopater, som vi har tilladt at komme ind til i position. Meget, meget vigtige positioner, hvad gælder vores fremtid og sikkerhed, og hvor vi har tilladt dem at øh, arbejde sig op til de positioner, på grund af at vi selv har været for optaget med vores egen liv, vores egen øh, begær, vores egen drømme, hvilket har gjort, at vores fokus har været helt vendt væk fra, hvad der egentlig var vigtigt. Og nu helt pludselig, så finder vi os selv i, <coughs> undskyld, i en situation, hvor hvor Pludselig er de der lige i ansigtet på os, og mange af os har ikke engang været bevidste om, at, at det var i gang i baggrunden, hvilket jeg vil påstå er lavet by design for at aflede vores opmærksomhed på de her mørke kræfter, sådan at vi har været helt fokuseret på ting, som, som egentlig ikke har nogen værdi. Og nu pludselig er vi i den her situation, hvor, hvor det er alvor. Hvor samtidig er det også en vidunderlig situation, fordi det er en situation af et valg, at du har. Øh, eller du er pludselig oppe i et hjørne, hvor du er nødt til at vise, hvem er du. Hvem er du? Hvad, hvad har du for værdier? Hvad, hvad er du villig at stå op for? Er du villig at kæmpe for frihed for, for at kunne give udtryk for dine følelser og dine ord og din kunst? Er det noget, der er værdi? Er, er dine børns fremtid? Er det værdifuldt for dig? Er naturen værdifuld for dig? Er, er det land, du lever i, dine traditioner, din frihed? Er det vigtigt for dig? Hvis det er det, så er det der, hvor vi er i en fantastisk situation, at nu pludselig kunne lave en forskel. Fordi vi er nødt til at lave noget, fordi det er verden er i gang i, i øjeblik at give os et los i røven. og siger, så er det nok, altså, nu er du nødt til at bestemme dig. Og så indirekt synes jeg, at det er en fantastisk mulighed. Det er en vidunderlig mulighed. Det er en skræmmende situation. Det er en frygtelig situation. Det er en fantastisk situation. Det, den har det hele. Og det er meget, meget svært i øjeblikket at se, hvad der er hvad. Fordi det er, der sker fantastiske ting, men de ting kan også være frygtelige. Det kommer helt an på, hvem er bag ved den her plan. Og der er det, der er meget stærke mørke kræfter i gang. Men de er meget få. Vi har været svage men mere. vi er milliarder. Så det er en en og, og jeg synes at det er en en fuldstændig unik øh, et unikt tilfælde for os at, at blive den bedste version af os selv. Men det kræver mod, og det kræver at øh, at vi stiller os op og siger alvorligt talt, nul no, no, det her sker ikke. Det sker ikke. For det er det, de hele tiden har regnet med, at så længe vi er tavse, så længe vi ikke gør noget, så kan de bare køre lige ud af landvejen og kløndre og voldtage os og på alle mulige mærkelige, bizarre måder. Altså. Men i den her situation har vi pludselig mulighed for at sige, en gang for alle, så er det nok. Hvordan øh, kæmper man imod, og hvad synes du, hvilke tiltag synes du, der sker, og, og hvilke tiltag synes du, der skal ske? Er der noget, der mangler? Er der, er der noget, der er rigtigt? Er der noget, vi kan lære fra, hende, fra andre lande? Øh, har du noget at... nogle idéer om det? Det er et stort spørgsmål, det ved jeg godt. <laughs> oh, Okay, det føles som, der var tusind spørgsmål i, i ja. to sætninger. Jeg vil påstå, at øh, hvis du venter på, at regeringen skal hjælpe dig, at politikere skal hjælpe dig, at politiet skal hjælpe dig, at din hær skal hjælpe dig. Nul. Det kommer ikke til at ske det kommer til at ske, men på den anden side af alt det her. Fordi i øjeblikket er vi i en situation, hvor, hvor, hvor de her korrupt, korrupte elementer ligesom har, har kidnappet hele systemet. Så hvis du forventer dig, at de skal komme med en løsning mod dem selv, det kommer ikke til at ske. Så hvad det handler om, er at du, du som individ er nødt til at hente, altså at, at tage din kraft tilbage. Og jeg vil meget gerne sige non altså ikke med vold. Fordi hvis vi bruger vold, det er deres sprog. Deres sprog. Det er deres regler. Det er deres her, vi er op mod politibetjente. Alt uniformeret. Jeg snakker ikke om, at hver eneste politibetjent er ond. Absolut ikke. Det er for det meste dejlige mennesker. Men de er, i, de er havnet i en situation nu, hvor helt pludselig, så det, det job, som de signed op for, og som de ansøgte om og fik, og var glade for at få, det job har fuldstændig forandret sig. De har ikke læst det, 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 den lille stil, altså, stil øh, fornædende i, i kontraktet, hvor det siger, at du er, du er nødt til at være lojal mod de her mørke kræfter, ikke for at hjælpe mennesker. Det er det samme med herren, det er det samme med mange politikere osv., der begynder med en god intention, og så jo længere op de kommer i den her magtstruktur, desto mere korrumperet bliver de, ellers kommer de ikke op. Så jeg kan bare advare dig, hvis det er politik, du vil være inde og, og lege med de her kræfter. Så indtil nu i hvert fald for at komme op der hvor, der, hvor der virkelig bliver en, hvor du kan lave en forskel. Du kommer ikke til at blive tilladt at komme op der, hvis du, hvis de ikke får dig by the balls. Så de kan kontrollere dig. Mm. Det, er, det, er, det er der mange, der siger. Og Eller ja. så er det en vidunderlig tid og sådan en som dig. Nu kender jeg ikke, jeg kender, vi kender ikke hinanden, og jeg er så uinteresseret i politik, så det er helt utroligt. Men bortset fra det, så er der jo, der kommer et tidspunkt i historien, hvor en person tager et skridt frem med et stort hjerte og, og gode intentioner, og lykkes at overleve, og virkelig øh, gennemføre en forandring. Så mennesker som, nu, som jeg siger, jeg, jeg ved ikke, hvad du står for. Så jeg kan kun i baggrunden sige, fantastisk, har en, der vil lave en forskel. Så hvis du er den, du siger, du er, så er jeg her i baggrunden som en fanclub. Og ja, der så... gælder politik, jeg vil bare sige, at altså, jeg synes, uh, Max Egan blev spurgt en gang, om han stemmer. Og mm. han sagde, no, I do not support organized crime. Og for mig er det relativt talende. Ja, jeg kan godt forstå synspunktet, altså, men det bliver bare for en overgang til, øh... Det meget frihed, mm. også, at man skal også se på, hvor mennesker er i dag. Mm. Det er lidt ligesom uh, i Bibelen med de 30 år, man skal mm. gå, før man kommer ind i et forjættede land, så der skal være en overgang, mm. og vi kæmper jo meget for, for decentralisering. Mm. Og øh, at der er der ikke nogen deals, altså, mm. vi vil ikke lave deals, mm. vi vil ikke gå med til tvangsvaccineret befolkning for at slippe for 5G eller omvendt. Uh, og det har vi også skrevet ned i vores øh, partiprogrammer, og så vi mener jo, at at for at vi kan komme af med mm. de mennesker, der sidder derinde, som laver nogle grundlovsstridige lov, så skal vi have nogle andre mennesker mm. ind, og det er det, vi, vi kæmper for. Mm. Uh, vi laver også demonstrationer. Hvad synes du om, om den slags tiltag at lave demonstrationer? Virker den slags, tror du? Hvis du 1,3 millioner i Berlin, og der ikke bliver skrevet om det overhovedet, så er der alligevel 1,3 millioner mennesker i Berlin, der har vist, at er alvorligt talt, Ja. Hvilket jeg synes er fantastisk. Hvad gælder demonstrationer, ja, og også, også at kæmpe for ting og sager, eller slås for frihed, eller slås for fred. og sådan noget. Det, der, der er en, en koalition, hvor, jeg tror det var uh, Mother Teresa, der blev spurgt, om hun ville komme på en antikrig-demonstration, mm. og hun sagde nej, men hvis det er pro-peace, count me in. Mm. Og, og der, der, er jeg også, fordi jeg har været med i nogle af de her fredsdemonstrationer, og jeg efter et stykke tid, når jeg har været midt blandt alle de her mennesker, jeg tror oven det var her i København, i mm. Jødeborg var en anden. Jeg mener, da jeg begynder at lytte til folk, så var det, fred! fred, fred, altså, hvad er det for en energi? Det, det, er ikke, hvad jeg kalder fred, det, det er mere som en lynch mob, mm. hvor vi, og, så det er meget vigtigt at, at tænke på ordene, fordi det er, det er også energi, som sendes ud. Og også hvad det er. Hvad er din intention? Min intention er fred, fred, equality, balance. Beklager, min dansk ikke er super godt, men jeg, jeg var otte år, da jeg flyttede herfra. Mm -hmm, yeah. Så i stedet for, at man, man er en freedom fighter, eller at du, at du slås for... Fordi så er det deres game endnu en gang. Mm. Det er deres sprog, det er deres magtsprog hvor, hvor de, de er designet til at kunne knuse os. Så jeg vil påstå, at, at som jeg ser det med min begrænsede øh, kunskab inden for det her, at, at hvis du vil leve et fredeligt liv, så er du også nødt til at, at være et fredeligt, en fredelig individ. Mm. Det er med ikke sagt, at du er svag. Jesus stod for fred. Han var absolut ikke svag. Det mm. var en utrolig sød fyr. Og jeg vil påstå også en superhacker, som, som uh, knækkede koden på den her matrix, vi lever i. Men, men uh, så det, det kræver mod at stå op for de smukke idealer i livet. Og, ja. det, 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 og det, er så, det er så smukt at se som ligesom, forskellige versioner. Du kommer fra en vinkel, jeg kommer fra en anden. Folk kommer fra, fra mange forskellige, og vi er alle sammen meget, meget værdifulde og vigtige, specielt nu. Men bare fordi jeg kommer fra den her vinkel og ikke har nogen som helst anelse om politik, fantastisk. Der er, en, er der en anden, der vil overtage den del, så tager jeg og mig af min del, og den kommer derfor, og den kommer derfor. Og i øjeblikket synes jeg, at en af de smukke ting, der er i gang i øjeblikket, er at takke være de her mørke, absolute super psychopaths, der er i gang nu her og prøver at vende, eller ligesom at trykke os op i hjørnet. Mm -hmm. Takket være dem, så er det som om at vores, vores rigtige familie er helt pludselig i gang og at, at samles. Mennesker, som altså ikke biologisk familie, men, men mennesker, som er vores rigtige stamme, helt pludselig fra hele verden, så trækkes vi sammen her på grund af de her frygtelige ting, der sker. Yeah. Så indirekt er det en velsignelse. Det, mm. det er jo det her med at det er derfor, som jeg hader ikke dem her. Jeg, jeg, jeg hader muligvis, hvad de gør. Men jeg hader ikke dem som individer. Mm. Men, men også fordi de, de hjælper os virkelig at udvikle os som mennesker og, og øh, ja, vores rejse her på jorden. Har du set øh, udkast eller har haft tid til at se udkastet til den epidemilov, som de vil indføre fra 21. marts næste år? Her i Danmark. Ja. Ved du hvad, jeg føler ikke med i Danmark. I Danmark. Jeg, jeg er i verden. Ja. Ja. Fordi det er, det er meget alvorligt der og det er, jeg, altså, jeg ved jo, der er mange, der overvejer at, øh, at give op og tænke på at flygte, og hvor skal de flytte hen. Og det vil jeg også gerne høre, om du har nogen indblik på. Men måske vil jeg lige indsyn til måske nogle af dine serier, som ikke kender til epidemiloven, eller dine, øh, hvad hedder det, følger. Så meget kort fortalt, så er det, at, at alle kan tvangsvaccineres. Og egentlig ikke længere sundhedsministeren. Nu er det... Øh, ni personer fra hvert af de ti, øh, fem regioner, plus lige så mange læger fra hver kommune, som man har lyst til, som alle sammen individuelt, hver især, kan tvangsvaccinere hvem som helst på en formodning, de behøver altså ikke være smittet, på en formodning om, at de er for, en, hører ind under, en af tre grupper, enten de ganske kategori A og B, hvor den A'eren er den dødelige, og B'eren er den ikke dødelige, eller en ny en, som hedder samfundskritisk sygdom. Og hvad der er samfundskritisk, det bestemmer sundhedsministeren. Og der står i bemærkningen til loven, at det er ikke en sundhedsfaglig vurdering, der ligger bag. Det er en politisk vurdering, der ligger bag. Så for mig at se som kan jur så er det en legalisering, der svarer til det, vi så i øh, Sovjet og øh, Nazi-Tyskland. Så det er bare sådan for, for, for ligesom at sige, altså rent juridisk er det en meget alvorlig tid og altså med store konsekvenser for alle. Og, og der er nogen, der tror, det kun er for, for os, der, der, der taler ud. Men ja, det er altså for alle. Øhm, så din bemærkning til epidemiloven, eller og også, vi har gerne høre, hvad du synes om, men med at flygte, altså er der noget? Hvad kan man gøre? Har du nogle ideer der, og, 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 nogle overvejninger, du har gjort der Ola, om den slags? Så for det første, det her virus, jo mere vi lærer om det her virus, så handler det jo ingen Det her virus, jeg mener, hvem som helst, som har COVID-19, 84, vil jeg påstå, at det er mere korrekt ja, betegnelse. Yeah. 1984, covid. Uh, bring them on. Yeah, hugs, kisses. Overhovedet ingen problem. Send mig til Wuhan China, i Kina. Ingen problemer. Yeah. Det er ikke der, problemet er. Problemet er Agenda 21, Agenda 2030, altså The New World Order, hvor de bruger det her. Mm -hmm. Og det du beskriver, er fuldstændig vanvittigt. Altså det, det er Hitler og steroids, hvis man nu tror på Hitler var den han han påstår være i historiebøgerne men jeg mener når du ser diktatorer som Stalin og Mao og altså det er lige op altså det er deres mentalitet ja. og, og det de snakker om pff, frygtelig frygt de mennesker som kommer frem med de her lov, de her forslag osv. Det er meget interessant. Jeg vil meget gerne, at flere af os begynder at lave et netværk over at identificere de her forskellige personer. For det er mennesker, der er fuldstændig illoyale, der er forrædere til det land, de, de bor i, som er loyale til en agenda, som vi ikke kender til som, eller det gør visse af os, jeg mener, Agenda 21, der findes uh, YouTube, Agenda 21 for dummies, hvis du ikke uh, gider at spendere mere end fem minutter. Når du begynder at se, hvad det handler om, og det er mere end 190 lande, der er skrevet under, på, altså, det er fuldstændig vanvittigt, altså. Ja. Hvor, hvor staten går ind og ejer alt, inklusive vand, jord, dit hus, dine børn, dine børn. Alt tages fra dig. Mm -hmm. Og det, det er den vej, de er på gang med. Så jeg vil sige sådan her, hvis de her vacciner nu er så skide gode, som de siger, mm -hmm. så har jeg et lille spørgsmål. Hvis det nu er sådan her, Mads, at du er bange for det her virus, og du får den vaccine, hvorfor, hvorfor behøver jeg at vaccinere mig? Du er jo allerede beskyttet. Mm -hmm. Så hvorfor, hvorfor skal I tvinge mig til det hele? Ja, det giver ingen mening. Det, oh, det har ingen mening. Der er ingen som helst mening. Yeah. Og når man kigger på Danmark, vidunderlige, dejlige Danmark, hvor jeg blev født, mm. som jeg desværre skammer mig over mere og mere øh, for hvert eneste år, når jeg ser, hvordan Danmark øh, agerer. Nu snakker jeg ikke om, om danskeren på gaden, jeg snakker om, hvordan myndigheder, jeg snakker om, hvordan Danmark som del af NATO er del af at lave frygtelige ting rundt omkring i verden. Yeah det er et så lille land, hvilket er fantastisk, fordi det gør det meget, meget lettere, end at, som i USA eller sådan noget, hvor du har flere hundrede millioner mennesker, her, hvad er vi, fem et halvt? Og når du begynder at, at, at rigtig identificere de her forskellige mennesker, der er del i den her agenda, de er ikke særlig mange. Nej. Det er en håndfuld. Men det er meget farlige mennesker meget, meget farlige mennesker. Og der er det, via, når man begynder at, at kunne gennemskue de her netværk, der er i gang, det er stil som Bilderberg-gruppen, eller Council on Foreign Relations, Trilateral Commission, Club of Rome, Committee of 300, men også frimurer strukturen i baggrunden. Det er det. Mm. Det er det. Og der er det, hvor altså, de her statsminister og, og alt hvad de nu elsker at kalde sig selv når du begynder at se, hvem de egentlig møder i hemmelighed, øh, eller i hemmelige møder, hvor de møder Bill Gates og andre lige inden den her epidemien starter, og alt sådan. Hallo! Der, der har du. Og, og vi snakker ikke om ligesom, halvkriminelle. Sådan, det er superkriminelle. En forræder, det, det, det er det eneste ord, du kan, der passer. Fordi de forræder, altså. Det handler om et land, i dette fald Danmark, men det er det samme, det samme, er den samme agenda, der, der udspiller sig mere eller mindre i alle de her lande, mm. hvor der står Agenda 21, dem der har også skrevet under. Du kan se, når Spaniens uh, statsminister stiller sig frem, okay, Agenda 21. Når Frankrigs Macron, Canada, Agenda 21. Yeah. Og jo mere du begynder, at <laughs> hvis du læser den, Altså det, det er som en, en, en science fiction skrækfilm altså. Mm. Og dem der, der arkitekterne bagved var Gro Harlem Brundtland, øh, statsminister tidligere statsminister i Norge, Bilderberger. Hun var også meget central i den operation der gik under betegnelsen øh, øh, massskrædderingen på øktøren. Mm. Var Jens Stoltenberg også Billedebøger var en meget, meget central del i det. Jeg siger ikke, det var ham, der skød, absolut ikke, men han var del i hele det, der skete der. Gro Harlem Brundtland også. Og bagefter, belønningen for, at han var lojal i det, var, at han blev chef for NATO, som frem til, at han blev chef for NATO under hele hans ungdom, var han imod NATO. Mm -hmm. Men det er ikke sagt, sådan politik, eller hvad man nu skal kalde det, øh, bliver spillet. Det er som et gladiatorspil, Det er som American Wrestling yeah. af en betegnelse på, hvad det egentlig er, der sker. Der ja. er sådan en, en teaterforestilling i gang, som vi betaler billet for at sidde og kigge på og tror, at de, de slås faktisk med hinanden. Mm. Men det gør de egentlig ikke. Nej, det gør de absolut ikke. Nej. Øhm, I den her forbindelse, det seneste nyhed af Breaking News her de sidste par dage, det er jo whistleblower, Ganas regeringschef og øhm, personer i den kanadiske regering, eller kan kanadiske parlament, som har været ude og whistleblow, altså fortælle om hvad planerne er for hele verden. Og mm. det de har sagt, det er, at hele verden skal tvangsvaccineres. <laughs> og hvis du siger nej til det, så bliver du interneret. Og der får du så en anden chance til enten at lade dig øh, tvangsvaccinere. og det er ikke kun en corona-vaccine, det er hele striben mm. af vacciner. Og øh, hvis du så siger nej til det, så bliver al din ejendom eksproprieret, og du bliver øh, lukket ind på bestemt tid i de her camps. Og øhm, så til gengæld, for ligesom øh, for at få det her gennemført, så starter de med nu at fortsætte en ny lockdown her i november, som skal vare i tre måneder, for at virkelig at bringe befolkningen helt ned i knæ. Øhm, og, og så om tre måneder vil de komme ud med en uh, Universal Basic Income, altså det vi på dansk kalder for borgerløn. Mm. Øh, og så vil de også tilbyde, at du kan få al din gæld, Øh, drejet ud, ja. øh, så du kommer af med alt din gæld. Men hvis du tager imod det, så må du aldrig eje noget igen. Arh, er de ja, det er planen. Så der, der håber man så på, at, at, at det planlægger, de, at det skal ske. ikke? Så, øhm, så vil jeg også lige fortælle en anden ting, jeg fandt ud af i går, og det er, at der i den 31. december sidste år blev indgået en aftale mellem G4S og den danske stat, og jeg mener også to andre vagtfirmaer jeg har kun lige læst det overfladisk i går, om fra den 31. i 12. 2019 til 31. i 12. 2023, hvorfor lige de fire år, at der skal de lave visse politiforretninger. Så jeg har været rundt hos Rigspolitiet i går og Næstved Politi, for der var dernede alligevel, og bedt om agtindsigt i øh, stille fem forskellige spørgsmål omkring, hvad er det for et samarbejde, der er mellem private udbydere, specifikt med henblik på, at det er, den, det er det ordvalg, de benytter i epidemiloven, mm. hvor de taler om, at det er ikke alene politiet og militæret, der kan gå fra hus til hus og tvangsvaccinere folk og folk. Det er også private udbydere. Og det bliver værre endnu. Disse private udbydere, de behøver ikke at være danske statsborgere. Ej heller. Der er heller ikke noget krav om, at de skal kunne tale hverken dansk eller engelsk. Og det vil sige, at G4S, som jo er et internationalt øh, vagtselskab, og Blackwater og andre store multinationale selskaber vil således kunne benytte udenlandsk arbejdskraft til at gå fra hus til hus, så det, det er bare sådan lige noget jeg fandt ud af her i går. Der er sådan en fireårig aftale, så det er det synes jeg er ret skræmmende. Jeg ved ikke hvad du har og selvfølgelig, om du har nogle kommentarer til det eller har hørt om det og ja, finker så. Sådan her er det. Det du siger er meget skræmmende. Det er meget meget talende også. Den 31. december. 2019, ja. var den, det dato, hvor operation Corona startede. Boom. Det er eksakt den dato. Så de første øh, fald af corona, eller som man, man officielt har fandt, var den 1. januar. Det er jo relativt interessant, synes jeg. Også når det er, jeg mener, der er 365 dage per år, og så lige 1. januar. Det er jo det er næsten som, at man kunne tro, at der var en, tanke tank mm. bagved det. Ja. Jeg vil påstå, at jeg var del i at stoppe en mere eller mindre 50 procent af en kæmpe operation, der var i kombination med corona. I, der var, hvor det hele var tænkt, at det her skulle ske i den 23. og 24. oktober øh, 20 eller 2019. Hvor det var tænkt, at hele planen var, at det skulle kombineres sammen med fuldstændig kaos i Europa. Jeg snublede over øh, bevis, der, der førte mig videre hen, som viste, at de havde planeret 39 koordinerede øh, angreb i Manchester, London, Paris, Barcelona, Rotterdam og to øh, atomkraftværker i, i Sverige. Nej, det er ikke rigtigt. Et vand vandkraftværk og et atomkraftværk. I kombination også med en, en øh, jordskraftværk jordbærning, jordskælp, uh, NATO-øvelse, alt sammen. Alt sammen var tænkt at ske uh, den, den 23. og 24. oktober. Vi har Event 201, som egentlig er Event 21. Hvis du tager den der Globusen væk, tager globussen væk så står der Event 21. Det er eksakt der, hvor de gik hele. De, det var en rehearsal af hele den her plan. Og tanken var, det her var samtidig med the world Economic, uh, military games i Wuhan alle steder hvor mere end 10.000 soldater fra mere end 103 tror jeg nationer fra hele verden var i Wuhan den dag. Tanken var tror jeg at man ville uh, skabe fuldstændig kaos i i uh, i Europa. Via de her 39 39 koordinerede uh, angreb Altså terrorangreb og alt muligt, hvad de nu ville kalde det. Mm. Vi snakker NATO her. NATO, NATO, NATO. Hvor, hvor det i kombination med, at havnen i Rotterdam skulle slås ud. Og jeg, jeg forstod ikke, hvorfor Rotterdam, hvor, hvorfor var de så interesserede i det. Men så snakkede jeg med en marineofficer, som fortalte, eller forklarede, at Rotterdam er indkørsporten for mere eller mindre al madimport i Europa. Mm. Så hvis du slår den havn ud så har du sult in, i Europa inden for en uge. Mm. Så jeg tror, at tanken var, det var her på de her attacker, det var også uh, den 24. oktober af uh, United Nations, uh, Day også, hvor man garanteret ville have, at nogle af de her angreb ville have været mod NATO og mod uh, United Nations, for at, at det kunne også blive en militær operation af det hele. Mm -hmm. Men at det her samtidig ville ske med, at det her virus, man siger, blev kom løs i, i Wuhan, hvorpå alle de her soldater, 10.000 soldater, ville blive sendt hjem for at hjælpe til i det her kaos, og dermed tage smitten med sig. Mm -hmm. Sådan at du ved, inden for 24 timer kunne påstå, at mere end 103 eller hvad det nu er, lande havde fået den her smitte med sig. Mm -hmm. Men på grund af, at vi gik ud og, og personerede enormt, altså, og der var flere hundrede mennesker, der, var, der hjalp til, med at sprede den her information, hvilket gjorde, at det kom til et stop. NATO havde øh, krisemøde øh, den dag, hvor det, hvor det skulle være sket. Så havde de et kæmpestort krisemøde, hvor alle forsvarsministre i NATO blev kaldt til Bryssel, inklusive Danmark, hvor de havde et, et kæmpe møde om, hvordan skal vi gøre, hvad skal vi gøre. Samtidig som øh, der er en, en website, der hedder øh, Volternat.org, hvor statsminister og alle mulige sådan nogle i Shots, der, eller Big Shots, skriver sine egne artikler. De skrev dagen efter, NATO near implosion, at NATO var helt i gang med at... Pff, samtidig så lukkede Israel alle sine øh, ambassader i hele verden mm. på grund af en strejk, påstået. de. Mm. En st really? Altså Israel er alle lande, og, og de kan organisere en global strejk, så de lukker for alle ambassader. Okay. Og oven i købet, efter, i, i med det også, så er øh, ja, det, der skete i hvert fald. Jo, øh, du havde vicepræsident øh, vice president Mike Pence, var i, øh, i Middel, Middle East. Mellemøsten. Mellemøsten, ja. Samtidig med den amerikanske forsvarsminister. De blev også kaldt hjem. Så alting skete inden for løbet af 48 timer. Dum, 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 dum. Og så stille, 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 stille. Så det jeg har fået at vide via en, en freelance journalist i, i Brussel, det er ham, der, der forklarede det her krisemøde og alt muligt, efter at have set den advarsel, som jeg gik ud med jeg ved ikke, 50 forskellige radioshows over hele verden, hvor folk var i gang og hjalp os med at sprede det her. Yeah. Det, det var den 19. Som, som jeg snublede i. den 19. som jeg snublede over det her, uden at rigtig forstå, hvad det var til at begynde med. Mm. Og så... Indirekte. Og den her øh, øh, journalist i, i Bryssel og militære har også kontaktet mig og sagt, at det, som vi advarede for, var, var rigtigt. Altså. Mm. Så i stedet for virker det som om, at ved det her krisemøde, så har NATO bestemt sig for, at vi er nødt til at holde en, øh, altså gå under radaren mm. og vente på, at det her forsvinder. så at folk ikke er rigtig bevidste om, hvad der er i gang. Så hvor, hvornår slipper man så det her løs? Hvornår går man løs med det? Man har, der er altid i militære operationer, eller Black uh, Ops, at du har en, en diversion, noget der... Pff, pff, wow. Så alle kigger den øje. Yeah, yeah. Så hvad vil være bedre, end at folk har juleaften og nytårsaften og er fulde og hele den her... Og så den 31. december, når folk siger, yeah, happy new year, boom, så aktiverer man den hele. og Det var eksakt sådan, de gjorde. Yeah. Og, og nu snakker du om G-Force. Mm. G4S mm. hedder egentlig G4S, G-Force. Det er ikke kun et lille selskab. Det er, jeg tror, en af verdens største arbejdsgiver. Altså om det er... Det er en halv million ansatte. Det, det er gigantisk. Og jeg, jeg er jo rundt i hele verden og, og prøver at afsløre sådan nogle påståede terrorattacker og, og mass shooting og sådan. G4S, de er der hele tiden. Mm. Men de er der for... At Stop og holde folk som, som mig væk, uh, terrorisere og skræmme os. Uh, GeForce, Blackwater, Serco. Serco er et andet firma. Hold da helt. Altså, det er så gigantisk stort. Og de fleste af os har ingen anelse om, at det eksisterer. Serco mm. er, når du ser stil uh, James Bond-film, når de snakker om Spectre, Sarco er, er der kun rigtige navn. Mm. Det er et firma. CERCO g -Force, helt i seng med hinanden. Det er meget alvorligt. Og det, der er så ubehageligt, er, at de går væk fra normal politibetjente og, og normale mennesker med et stort godt hjerte. Mm. Grunden til, at de tager folk fra et andet land, er, for det, det har vist sig psykologisk, at det er lettere at skade nogen, så, som hvis jeg er fra... The Ukraine, så so, so der er noget, der gør, nej, nej, jeg vil ikke skade, eller hvis jeg er en dansker, nej, nej, nej. Så det er meget bedre, hvis jeg er fra Ukraine og kommer til Danmark, eller ja, ja. Og sådan en, en dansker til er Afghanistan. i Afghanistan, afghanere er i USA, og det er hele tiden det der, det er ja. det samme med chemtrails, piloterne også, de, de, her, de, er aldrig, de er aldrig i gang med operation over sit eget land, det er hele tiden andre steder, andre steder. Ja så når man kommer ind på det her private så begynder det at blive ubehageligt Fordi så snakker vi om om uh, Lego soldater, hedder det Lego soldater? Lejesoldater. Lejesoldater og Blackwater. Soldiers of Fortune Blackwater som var super central i Boston. Mm. Uh, i Boston og uh, du har uh, Kyle um, hvad hedder han? USA's mest berømte sniper Kyle, uh, han var en af dem som startede Blackwater. Mm -hmm. Og så døde han på en skydebane, <laughs> skudt af en anden veteran. Da han skulle skifte øh, de her halløjer, så påstår man, at en af de andre soldater kom til at skyde ham og en af hans venner. Absolut. det her var en fyr, som stod op for, havde et godt hjerte. Mm -hmm. Var en masse morder via, øh, som krybskytte eller men, men Og jeg tror, det var det, der gjorde, at han, at han blev myrdet. På grund af, at han sagde, hvad fanden er i, i gang med? Det var ikke det, her. derfor, jeg var i gang og starte det her firma. Mm. Så kommer Blackwater og sådan nogle firmaer ind, så er det et mareridt Jeg synes, det er meget interessant, det du sagde, og jeg kan også huske, da du fortalte om i oktober, hvor du var ude og advare mod de her falske flag, som der var planlagt, og jeg var også selvfølgelig en af de mange, mange, mange mange danskere, der var med til at dele den. Tusind, tusind ja, tak. selvfølgelig, det manglede bare. Så vil jeg bare lige sige, at og det kunne jo være et tegn på, at, at det kan lade sig gøre at body tackle dem, og jeg synes, der er et andet eksempel på det, fordi hvis man læser, som du helt gerne har læst, det her dokument fra The Global Preparedness Board, som er lavet af World Bank og WHO, hvor de går ud og siger i september 2019, at der skal være to øvelser med en virus, der slipper ud. Mm. Den første, der skal der dø 60 millioner, og den anden skal være meget lethal, altså meget dødelig. Mm. Og den, begge skal være sket inden udgangen af september 2020. Mm. Og, ved den, og, og den første, de 60 millioner, det passer meget godt med de øh, forudsigelser, som London Imperial College kom med, ham der Mr. Ferguson øh, forud, forudsagde. Så det hele var ligesom kørt i spil, at det skulle være den officielle historie. Men reelt er der jo kun i situationstegn døde en million i hele verden med corona, og det er ikke engang af corona, men med corona. Så man kan sige, at der måske har været en lille body der af nogle gode kræfter. Og så den anden meget dødelige virus, der skulle have været i september, det, en, det har vi ikke set, men jeg synes, vi har set hele systemet give op til, som om vi havde en dødelig virus. Mm. De agerer, der kommer en dødelig virus der, så derfor så skal I lave lockdown, og I skal lave masker, og I skal lave rejseforbud og tusind andre ting, men den er ikke kommet. Så, hvad hedder det, mit spørgsmål til dig er, Tror du, at det, de er blevet body -taktet? fordi det, det, det virker jo som om, altså det er jo så indlysende for, for, for enhver, der sætter sig lidt ind i det, at det hører jo ingen steder hjemme. Altså al, alle de tiltag, de tager, der er jo ikke nogen reel grund til det. Men, altså det ville der jo være, hvis der døde 200 millioner mennesker lige nu på 14. Dage i september. Mm. Så kunne man forstå det. Ikke? Men når der, når der kun er folk, der er smittet, og det er jo er cirka 1% af dem, der tager testen, og det passer præcis med, hvor mange, der er falske positive. Så der er ikke nogen, mm. der er smittet heller stort set. Så øh, det mit spørgsmål er, tror du, der er en modstandsbevægelse? Er der nogle gode kræfter, som på høj plan øh, laver en body af de her? Mit svar er et gigantisk ja. Gigantisk. Jeg er super optimistisk. Og jeg vil påstå, at det at, at, uh, er the wizard of us. De ser, det ser ud som om, at det er umuligt for os at vinde. Det er, det er let. Skræmmende ja. Skræmmende. Men det er også det, de prøver. De prøver hele tiden at holde os sådan at, nede, hvor vi er bange. Mm. For det er det eneste sted, de kan kontrollere os. Yeah. Så det, det, de viser os her nu med alle de her regler og love og alt muligt. Jeg mener lyt på det. Du behøver ikke at være særlig smart til at høre. Det er fuldstændig vanvittigt, det de snakker om. Der er ingen som helst logik i det. Mm. Men det, du, det, de viser, er desperation. De er, de er desperat, fordi det er ved at gå helt af helvede til for dem. Yeah. Også på grund af, at det her er jo et, et imperium, som har været i ja, så længe vi kan huske næsten. Men det er bare det, vi har, vi har ikke været bevidste om det. Mm. De, har været, de har haft mulighed for at ligesom, sidde bag ved gardiner, mørke gardiner og lukkede døre og trække i de her snore, uden at vi har forstået, hvad det egentlig er, der sker. Og nu er det som om, tågen letter, og pludselig millioner af mennesker begynder at se wow, wow, wow. Og her er jo også den her vidunderlige lockdown, mm -hmm. hvor folk pludselig har fået tid at sidde og, og tage sig tid til at finde ud af ting og sager. i stedet for et, hvor de har været i det her rat race og dag til dag, til dag, til dag, til dag. Nu har de pludselig fået en, en mulighed at sætte sig ned og, wow, det her er da helt sygt og sært. Og. Ja, altså for mig er der en fantastisk opvågning i gang. Og hvor, hvor øh, kan vi påvirke det? Ja. Altså, jeg, jeg vil, uden at polere min egen lille halo her, vil jeg påstå, at jeg har været del i at stoppe mange af de her store. Og det er jo, det er jo jeg har, jeg har forudspået nu 59 uh, af de her påståede terrorattacker eller mass-shooting op til to måneder før de skete på international uh, radio. Mm. Så, så i mit nyhedsbrev på Light on Conspiracies, hvis man går til arkivet, så kan man se, her, her sagde jeg det. Bum, der skete det. Her sagde jeg det. Bum, der skete det. Her. Så det er ordentligt, at mit efternavn er blevet et verb uh, internationalt. Hashtag Damagøjt og hashtag Damagøjting er at finde ud af, at de her gemte uh, hvad skal, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, clues om de næste attacker. For sagen er den, at de gemmer de her ting i bevismateriale. Mm. Og, og jeg har, det var først uh, Lige inden krutten, som jeg begyndte at forstå det, fordi jeg blev kontaktet af en insider, jeg ved ikke, hvem det er, en anonym insider, der fortalte og, og sagde, at uh, han havde fulgt mig et stykke tid, og syntes, at det, jeg lavede, var godt, men at jeg, jeg, jeg fandt, jeg kunne, det var som om, at jeg ikke fandt de her clues, hvad hedder ledetråde? ledetråd? Spor. Spor, ja, gemte spor. I, I bevismateriale, jeg sagde, hvad mener du? Han sagde, de, de gemmer Led, altså hemmelige uh, spor i bevismaterialet. Og hvorfor gør de det? Og jeg sagde, det, det lyder da helt sygt. Og så sagde han til mig, grunden til det er, at de er meget, meget bange for uh, karma-loven, the, the law of karma, at det, du gør, kommer tilbage, slår tilbage. Mm. Det, det, du siger, det, du gør, eller det, du ikke gør, får uh, konsekvenser. Konsekvenser. Og på grund af, at de laver så utrolig meget ondt og frygtelige ting, så er de, de er meget, meget bange for, at det skal komme tilbage. Og deres måde at tolke den her lov, karma-loven, er, at hvis de viser os, hvad, de, hvad det er, de planerer, selvom de, de gør det i meget, meget du ved, sådan en diffuse måder, hvis de viser os, og vi ikke reagerer, mm -hmm. så kommer en dårlige karma på vores skuldre, ikke deres, mm -hmm. på grund af, at vi indirekte giver vores konsent, yeah. altså medgivelse, eller hvad, hvad man nu skal kalde det. Yeah. <coughs> og købet, hvis de viser os, at vi ikke reagerer, og de så lykkes med at gennemføre, gennemføre det, så hvad han påstod, den her mand, var, at så det, det giver dem god karma så at de, de, får endnu mere god karma ved at gøre Så de er nødt til for sin egen skyld at vise os, hvad det er, de planerer. Og når man kigger på gamle øh, altså og, og, stories fra du ved, way back, så er det meget ofte i både i filosofier religion og religioner osv., hvor de snakker om, at satan eller djævlen er nødt til at vise, hvad det er, han planerer. Mm -hmm. Og hvis vi så ikke gør noget, så er, det, så er det faktisk vores skyld. Men de er nødt til at vise sig. Og det er det eksakt det samme. Hvorfor de gør det? Jeg kan bare sige, at jeg er meget taknemmelig for det. Fordi jeg var ikke bevidst om det her indtil uh, det var efteråret 2014. Og, og Koten var den første, jeg advarede om. Jan januar 15. Nej. Februar, februar 15. Februar 14. Det var, var det 14. Ja, yeah, det, det var det Valentine's Day. Ja, jeg var Day. også med der, fordi det var, de havde jo sagt, at det skulle være januar 15, den 15. Ja, januar. Ja, det var det. Og der var vi ude alle sammen og sige, at ah. du må ikke tage ind til Nørreport. Det var jeg med til. Mads, tusind, tusind tak. <laughs> ja, det var jeg lidt. <laughs> tusind tak. Nå, men det er takket være Jeg, tak, jeg, jeg, jeg der, havde jeg, familie, der skulle derind, så jeg sagde det ikke. Altså, og der, så gjorde de det så præcis 30 dage senere. Ikke? Det var eksakt en måned ja, ja. senere, ja. Fordi uh, Charlie Hebdo var den 9. januar. Ja. Og så var det, hvor der var planeret ved Nørreport station, uh, at, at de skulle lave den her øvelse indirekt. Det var den første, jeg advarede om. Ja. Og takket være mennesker som dig, så vil jeg påstå, at er det ikke skete. Mm -hmm. Fordi vi gik jo ud i, jeg ved ikke, hvor mange forskellige radioprogrammer. Og, ja. og jeg, jeg følte, jeg det er muligt at komme til ud som en idiot. Altså fordi jeg har aldrig hørt om nogen, der har advaret tidligere på den her måde. Men jeg tænkte, hvad skal jeg gøre? Jeg, jeg må gøre det. Og så gjorde vi det. Ingenting skete. Jeg så ud som en idiot. Men så kom det 30 dage senere. 30 dage senere, boom, så skete den. Og det var første gang der, hvor jeg var, hvor jeg, begyndte at blive opmærksom på, hold da helt kæft, jeg har et eller andet på sporene her. Og så advarer jeg lige efter det, for at næste skulle være i Florence, i Italien. Og nogle dage senere, så stod der, at ISIS havde mislykkes med et angreb. I at det blev og der var det, da jeg følte, okay, fordi det begyndte med Dublin, og så Charlie Hebdo. Mm -hmm. Det var de to første. Ja. Så kom Kruten og så kom Florence. Og efter, det var fire af fire, hvor jeg tænkte, så er der noget om det, han siger. Altså, og så fra den dag, så har jeg, så snart der sker, noget, der sker noget, så kigger jeg efter, hvor er the clues, the clues, hvor er de her spor, hvor er de spor. Mm. Hvor, hvor folk normalt kigger på, ja, men nu det er det eksploderet. Jeg leder hele tiden efter at finde de her gemte spor. Ja. For ofte så er det et fotografi, hvor det er pumpet med information og alle mulige sære ting. Ja, det har jeg godt set. Ja. Og jeg, jeg vil påstå også, at, at du muligvis var og hjælp i, i uh, 2017, hvor jeg advarede også for et kæmpe angreb uden for Tivoli. Hvor vi, vi jeg havde folk her i København, der var, altså vi vidste ikke sagt, det var den 9. april. Ja. 9. april, det er også, de elsker de her historiske dage, klart, og, og det var, hvad hedder de her fem runde tårn, der ligger lige over for Tivoli, mm. uh, de er relativt nybyggede, der var der planeret en, en, en kæmpe angreb, okay. og der var det, var, yeah. hvor jeg havde folk her i København, som hjalp mig, og, og vi havde det, altså vi var live mere eller mindre non-stop, og de begyndte at se, hvor en hvor øh, bus-trafikken var blevet dirigeret væk, og de begyndte at sætte øh, vejarbejder op, og, de, og, jeg tænkte, nu er den, nu, nu, nu. Boom, så skete Stockholm i stedet for. Ja. Og jeg vil påstå, at det er, øh, de har options i alle de her options, A, -B -C, altså A, -B -C, ja. Så fungerer øh, alternativ 1 ikke, så går de på den næste, går de på den næste. Altså, du har inspireret også mig her og i sommer, jeg går jo ud og advarer imod den anden øvelse, de skulle afholde jo. De havde event 101 mm. i oktober, mm. og det var den første, vi Så derfor advarer jeg jo siden foråret, mod husk nu på, de har sagt, der skal være en øvelse ja. mere inden udgangen af september 2020. Og det er sådan noget, der laver det, det gør det så svært for dem ja. at gennemføre. Hvis tilstrækkeligt mange mennesker er bevidste om det, mm. det kaldes blowback. Altså, ja. de, de, og så, så kan de ikke gøre det. De bliver forlammet. Det er på samme måde som med... med – Cockroaches. Hvad hedder de? – de, de kan ikke tåle lyset. – Og så snart du... Spotlight det vi, on. – Det så vi i går. Vi var ude hos G4S, fordi de havde lavet en civil anholdelse af en dansk kvinde i et, et, et shoppingcenter, fordi hun ikke ville gå med maske i Starbucks. Så havde politiet bedt G4S om at tilbageholde hende på parkeringspladsen, og de tilbageholdte hende, lavede en civil anholdelse i, i 21 minutter. Og øhm, det viser sig så, at da politiet frafalder alle anklager bagefter under hårdt pres, der blev en folkestorm, og, øhm, og hun fik jo så en skriftlig undskyldning. Så var vi så nede, både nede i næste Storcenter, G4S, de var blæst, der var ikke et øje, mm. men vi var også ude ved G4S' hovedkontor, 30 danskere her i går, og øhm, receptionen var lukket. Altså vi taler om et af de største øh, multinationale selskaber, der opererer i Danmark, deres reception var lukket, fordi vi kom, vi havde skrevet til dem, de ville ikke svare, vi ringede til dem, de sagde, at vi skulle, skrive, vi skulle skrive til dem, og de ville ikke øh, sige noget over telefonen. Vi kom derud, og så, var øh, det, vi har en sans for humor, så gik vi jo rundt om bygningen, det må være. der må være en anden indgang jo, og om bagved, der var der så deres kafeteria, og der var rygeafdelingen udenfor. Da de så os komme, så smed de cigaretterne og løb ind og låste døren. Så det, og det er altså et vagtselskab. Det er lidt morsomt. Vi kom der, kvinder med barnevogne og ældre mænd og damer og folk i alle aldre, simpelthen repræsenterende hele det danske folk. Og disse, et vagtselskab er bange for 30 danskere så der, der, er måske noget om snakken, at øh, din optimisme er velbegrundet. Det er også derfor, jeg kæmper. For jeg tror, jeg kæmper jo ikke bare for et syns skyld. Jeg kæmper jo, fordi mm. jeg tror på, at vi har en chance. Ikke? Mm. Så. Men sådan nogle ting som det der er så vigtige. Fordi de, de, gør, hvad de vil, indtil vi siger stop. Ja. Og vi behøver ikke at sige det voldsomt. Vi behøver bare at sige, jeg, jeg kan se dig. Du er i ja, det. Kan du ved den her. Det kan du, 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 du. Og det er ikke sagt, altså, de her, der, der stoppede den her kvinde, hvor den øh, altså, viste de legitimation, eller at havde de uniform? fire uniform på, og så, da hun, hun så filmede hele chancen, hele, uh, hun havde 800 der så med live, så puttede de masker på, fordi de var jo ikke så glade for, at de blev identificeret, Exakt. Og så sigtede politiet hende for, at hun, at hun havde filmet, men fordi det var jo et privat område, så var vi nede og snakke politiet i går, og så spurgte jeg politiet direkte. Når direkte, nu tager jeg jo ned i, i, i næste storcenter og filmer lige om lidt. Mm. Er det så lovligt? Og så svarede politiet, ja, det er lovligt. Og så gik vi ned og filmede <laughs> i går. Men det er hele tiden det her med at, at informere sig selv om, mm. hvad er det for regler, der gælder? Ja. Hvad er mine rettigheder? Hvad, hvad har jeg ret til? Ja. Og hvad har du, kun for, bare fordi du har en uniform, det giver ikke dig nogen, nogen ret til at behandle mig som en slave, eller som... og, og så, så jeg synes symbolisk, fantastisk, at de fiser afsted. Ja. Jeg siger dig, den reception, der var lukket, en tilfældighed, noob. Nope. No Ved du, hvor de var? Nej, hvor var de hen? De var sådan her. Under, under, stolen. <laughs> ja, det tror jeg, du var rigtig. er rigtigt. er han en gået endnu? Er yeah. han gået endnu? Og det eneste, vi behøver at gøre, er at gøre sådan. Jamen, det er rigtigt. Det er det eneste, men i en meget større skala. Og alle de her fuldstændig livsfarlige mennesker, som skriver de her love, yeah. find ud af, hvem, hvem er de? Hvad hedder de? Og så stille dem personligt til ansvar for, hvad det er, de gør. Ja, yeah, det gør vi også. Fantastic. på en side, der hedder danmarkvogner.dk, der ligger alle dokumenterne de lige til at printe ud, og så skrive, sætte navnet ind. Det er vi fuldt fuld med. Fantastic. Og de har, de har fået det med anbefalet post, alle politikerne og ledende øh, kommunalpolitikere og, og, og CEOs i de store virksomheder. Ikke? Der er folk, der ikke sover godt lige nu. Det er jeg helt sikker på, for der er mange af dem, der, der, der godt kan regne ud, at hvis der begynder at komme private udbydere fra udlandet, der går fra hus til hus, så er der en del mænd, der er her i landet, og også kvinder, som vil kæmpe for deres familie. Mm -hmm. Og de kan ikke få fat i Bill Gates og Obama og, og Soros, men de kan få fat i <laughs> nogle af, af de andre danskere. Mm -hmm. Så der er mange, der er meget nervøse. Og i, i den tråd, nu sagde du før, at vi skulle være meget fredelige, at jeg kan godt lide at være fredelig, men jeg kan også godt lide at være bestemt, og jeg kan godt lide at stille krav. Og så nu har jeg bare, bare spurgt dig, hvad synes du om ideen, at vi gør ligesom i Island, hvor de havde succes? hvor de stod 9.000 islændinge ud af 370.000 borgere. De stod 9.000 i vinteren for 12 år siden med gryder og grødelov foran, foran fredeligt og roligt. De stod bare med gryder og lavede larm foran parlamentet. Den idé har vi. Den vil vi gå i gang med nu i Danmark, indtil epidemiloven bliver trukket tilbage. Synes du, det er en god idé, eller er det for voldsomt? Det har ingenting med vold at gøre. Det der er fantastisk. Okay. Ja. I, når jeg siger vold, så er der skade nogen. Altså, ja, det vil vi ikke gøre. Nej. Det vil vi aldrig Men være, ikke. alt, hvad gælder at, at sabotere, altså fredelig, men fuldstændig, eller nægte at tage del af, eller stå og spille på trommen, eller... Okay. Altså, jeg, jeg synes det er jo fantastisk, når man ser... Øh, jeg ikke... Var det i Rusland, eller... Ukraine eller sådan ja. noget hvor, hvor, de, blev, de havde simpelthen fået nok, så de tog politikerne og ud og i ja. en affaldstønde. Ja. Det øh, ligger lige om hjørnet. Så, så vil jeg også lige fortælle en anden øh, indtale, jeg har fået. Og det er, at, øh, at i marts måned, da de kom ud med hasteloven, som ligesom alle de andre love bliver gennemført øh, enstemmigt. De kaldte det det, det var, Den blev gennemført øh, på nogle få dage. Altså hele den her corona-lockdown-lov, men, <coughs> men der fik ledende personer i Danmark udleveret en telefon, fordi der er planer om, hvis der kommer en stor folkelig oprejsning, så vil de lukke for hele telefonnettet. Så alle politikere, ledende uh, CEOs og de, de, de kollaboratører i uddannelsessystemet og redaktørerne på, på de officielle propagandamedier, de har fået udleveret en telefon, så de kan, de kan ringe, sandsynligvis for at ringe om hjælp, ikke? Mm. Uh, mens, mens alle vi andre ikke kan uh, for Det var bare lige en information, jeg har hørt. Men jeg siger at den liste på de mennesker, der har fået de telefoner, mm -hmm. er guld værd. Ja. For det viser eksakt det netværk. Ja. Ja. Hvem er hvem? Den skal dem, have, der, der har hjem. fået telefonen, der er en af dem. Der er en anden telefon, der er en anden. Altså få navn og billeder på de her mennesker, fordi ja. sagen er det, at de, de er lojale nu. Ja. Det er ikke første gang. Ja. Og, og der er det, hvor, når man begynder at kigge på, på sådan nogle, hvad gælder dommer og advokater og anklager og alle mulige sådan nogle også, når de begynder at dukke op sådan her, okay, men hvor har de været? Hvad har de lavet tidligere? Mm. Og det er som om, at de her, ti, de her teams uh, Folk, som bliver kaldt ind, hvis der er pludselig er problemer med, med en eller anden, som skal sættes i spjældet. Du er uden beviser og sådan, okay, vi kalder dem sammen. Bum, bum, bum. Dommer og hele alt sådan, ind med ham, ind med hende. Ind med sådan, i Ligesådan også med, med børneomsorg. Det er det, og det de gør i Danmark. I Danmark, alle dem, eller ikke alle, men mange af dem, som er de største støtter til mig og vores parti, der, har det, der får de sjovt nok, pudsigt nok, helt tilfældigt en indberetning. Så det vil vi også begynde at se på nu, Jeg forstår, vi, vi, vi vil demonstrere et indberetning, at de bliver indberettet som om de er dårlige forældre. Så det er det. der er en anonym indberetning, mm. og det er pusset nok alle dem, der er meget aktive i mit parti, de, eller ikke alle, nu ser alle det. er mange mm. af de led, mest ledende og vigtige personer, hvis de har børn mm. øh, under 15 år, så har de fået indberetning. Vi snakker om rigtig mange, mm. og det er altid timet perfekt lige der, hvor de virkelig øh, laver et stort arbejde, mm. politisk arbejde. Mm. Så kommer den. Så vi planlægger nu også mm. at, øh, at kigge lidt på det at finde ud af at lave aktens i Socialministeriet og høre om der er en agenda, øh, en politisk agenda med de her indberetninger, så det vil vi prøve, det, det, det er noget vi vil kigge lidt på, ikke? Ja. Jeg kan garantere dig det, fordi det, jeg, de mennesker der føler mig også, der er så mange, hvor helt pludselig så, så fine forældre. Jeg, jeg, jeg har en ven i øjeblikket der kæmper for sine tre børn. Mm. Altså nu bliver hun anklaget for at have udsat børnene for, for far, fordi at hun har lært dem at bage fordi hun har lært dem at stege fræk og sådan noget, mm -hmm. at hun, de har stået ved ovnen og, og, og komfuret, hvor de kunne brænde sig. Ja. Derfor er hun en dårlig forælder, derfor så skal de komme tage hendes børn fra hende, mm -hmm. fordi hun har lagt dem op, lavet, uh, lært dem at bage. Ja. Altså, det er helt, helt absurd. Så endnu en gang. Lys på. Lys på, men ja. også finde ud af, hvad er det for mennesker i de forskellige uh, ja. myndigheder, ja. som går til attack som ja, ja. går til angreb mod de her mennesker. I den fjerde, sæt billeder, navn og helt, og så begynder at, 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 lave et, kort over det her netværk, hvor de er koblet sammen. På samme måde, som man gør med en kriminel organisation. Det er ikke det samme. Det er jeg sammen. mener, det eneste, jeg er interesseret, eller som jeg er i gang med, er at afsløre kriminelle elementer. Det er det. Og, og her, det er det, vi snakker om. Bare fordi de sidder på et eller andet flot kontor, og har en dejlig bil og en flot villa. Mm. Men hvem er det, der gør? Det? Og lad dem blive personlig ansvar for, hvad du underskrev det papir, der mm. tog det barnet væk fra hende og hende og hende. Og hende. Og du, du gjorde det. Du gjorde det. Ikke dit firma. Ikke din... hvad det end er. Du gjorde det. Hvorfor? Ja. Og så... Og så kan de risikere, at de kommer til nogen, der måske misbruger dem i en situation, de her små børn. Ikke? Så det er forfærdeligt. Det er frygteligt. Det er virkelig forfærdeligt. Der det er, er konsekvenser. Så har jeg et altså spørgsmål, og det er meget, meget stort, som det som en af mine børn. venner har bedt mig om at spørge dig om. Ikke? Hvordan bør man bære sig ad, hvis man ligger inde med kritiske informationer, som har brug for at komme ud? Øh, for eksempel, hvis man frygter for sit eget liv ved at være i besiddelse af sådanne, mm. og man ikke selv vil stå frem. Hvad, kan, hvad, har du nogle gode idéer til, hvordan får man det ud til den brede fordi vi kan jo ikke bruge medierne, fordi de kommer jo ikke til at offentliggøre det. Hvad, skal man, hvad, hvad vil du foreslå i sådan en situation? Det, det er et meget godt spørgsmål, og det, det beskriver mit liv lidt. Altså jeg er jo helt uden beskyttelse, mm. samtidig som jeg er beskyttet. Mm. Altså jeg føler mig beskyttet nu. Mm. Så længe den information, vi snakker om, er i hovedet på én person, mm. så er det farligt. Mm. Fordi hvis den person pludselig holder op med at ånde, så, så er den trussel væk. Mm -hmm. så det gælder om at få informationen ud, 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 til så mange som muligt, så hurtigt som muligt yeah. hvis man ikke selv hvis, øh, tager et skridt frem alvorligt talt, find modet hvem, hvem, hvem skal gøre det yeah. jeg vil foretrække at der var en anden der gjorde det jeg lavede, altså jamen, det er ikke helt behageligt altid samtidig, hvad skal vi gøre ja. og hvis det er den hvis en person har den information jeg er helt enig. Beklager. Altså, det, er ikke, det er ikke morsomt at være bange, det er ikke morsomt at, at være trakasseret, det er frygteligt, det er skræmmende, og det er, og det er nødvendigt, ja. at nogen tager det. Den du venter på er dig. Ja. Den du hele tiden, jamen, hvis nogen bare kunne komme og hjælpe mig, hvis nogen kunne komme og redde mig, det er op til os. Ja. Så jeg vil, hvad jeg har gjort, fordi jeg har hjulpet flere såkaldte whistleblowers, uh, Cody Snodgrass er en af dem. Hvad, hvad vi gjorde, han havde over to, øh, 20 år som Black up Independent Contractor under CIA. Han har været med til at lave frygtelige ting, og nu de seneste 20 år har han ændret hele sit liv. Så han er, det er en fantastisk mand. Cody Snodgrass, jeg har masser af interviewer med ham. Men i hvert fald, den eneste, han kontaktede mig og bad mig, om jeg kunne hjælpe ham, på den, exakt som det, du snakker om. Så hvad jeg gjorde var, jeg sagde, den, den eneste sikkerhed, der findes her, er, at informationen kommer ud til så mange som muligt så hurtigt som muligt Præcis. sådan at hvis nogen så gør dig for fortræd ja. så vil det kun øh, ja. bevise at det du siger er sandt ja. så hvad vi gjorde jeg planerede, altså jeg, øh, vi har lavet fem interviewer per dag under de første to tre uger mm -hmm. så fem om morgenen begyndte vi bum bum to timer to timer to timer to så der var vist dage af ti timer interview per dag wow for at få det og ud ham simpelthen. Ja. Og alligevel så bliver han næsten myrdet to gange. Der findes ingen garantier. Men nu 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 vil det så også uh, sige at han har jo været i CIA og har været, han har så gået ud mm. og fortalt om fortrolige mm. oplysninger. Øh, hvor altså hvis man ligesom i min situation i hvert fald og måske også jeg tror din situation, så er det baseret på analyse af offentligt tilgængelige materiale fra førstehåndsvidner og tilståelser og officielle dokumenter, det vi benytter. Så vi har ikke, på den måde lever vi ikke livet lige så farligt som, som Mr. Snodgrass. At mm. ikke? Øhm, ikke desto mindre, så brugte jeg samme strategi, da jeg hoppede ud, han er sagt som whistleblower for bankverdenen i mm. januar 16. Vi, vi arrangerede to foredrag af 500 mennesker, og jeg var i Radio 24 to gange mm. den dag, jeg var så kun i de sidste fem år. I næste fem år kun én gang på 24-7, mm. men jeg kommer tilbage, for der var de der blev lukket ned, ikke? Yeah. Men øh, vi nåede vi, det var den samme strategi. Tusind yeah. mennesker. Yeah. Og jeg husker den morgen, jeg aften før sagde jeg farvel til mine børn. Jeg sagde til dem det er ikke sikkert. At yeah. altså, jeg lever, men jeg jeg ved gøre det her. Mm. Og da jeg tog toget <laughs> derover, altså jeg kiggede jeg, jeg kiggede mig over skulderen hele tiden. Jeg tænkte, mm. ja, jeg ved ikke om jeg bliver skudt nu. Altså jeg troede seriøst, da jeg kom da jeg trådte ind i kedelhallen, mm. så tænkte jeg, okay. Det, det skal nok gå alt sammen. Mm. Ikke? Og lige siden har jeg faktisk følt mig beskyttet. Mm. Og jeg ved, der er mange, der beder for mig, mm. og det er jeg meget taknemmelig for. Mm. Og, men jeg føler mig faktisk beskyttet, og jeg mm. kæmper det her. Mm. Og det er bare hver gang, jeg hører noget lys på. Mm. Og øh, jeg har læst en glimrende bog af Vox Data, der hedder Social Justice Warriors, Never Lie. Og den er simpelthen den, den måde, de bruger på at komme af med gode mennesker i, øh, på universiteter eller gode journalister eller gode politikere, det er at lave en eller anden lillebitte deal, hvor de, eller en lille bitte case, hvor de måske fejlfortolker et eller andet, han, han eller hun har sagt, og så siger de, det der, det er bare totalt uacceptabelt Og hvis man så, ligesom vi almindelige mennesker, der bare gerne vil have i vores liv til at fungere, du så går ind og så siger, okay, men det kan jeg godt se, men, men nu, nu går vi bare videre. Så har de dig. Du må aldrig, aldrig give dem ret, hvis ikke de har ret. Du må mm. aldrig give dem ret, fordi så bruger de det, Jamen, som han også selv har indrømmet, det var mm. forkert, og så kører det derud, indtil han simpelthen bliver fyret mm. og smidt, smidt væk. Mm. Og det er det samme, jeg gør. Jeg giver, jeg giver mig aldrig en millimeter. Hvis der er medierne eller nogen, som helst, der siger noget, som jeg ikke er enig i, jeg rykker mig ikke en centimeter. Det gør mm. jeg bare ikke. Mm. Og det er også noget, jeg vil anbefale, at folk de, øh, er mere, altså, lidt mere firkantet. Lidt mere stå op for, hvad der er rigtigt. Og ikke prøve den der gråzone med at lave, lave deals. Du kan ikke give fanden en lillefinger. Sådan som, mm. som jeg ser det i hvert fald. Mm. Jeg ved ikke, om du kan nægte at genkende til det. Eller? Jo, helt sikkert. Uh, det er få, der bliver myrdet. De fleste, som har den form for information, er bange for, at det er det, der skal ske. Ja. Men for at eliminere nogen, at uh, slå dem ud på den måde, det, det er betydeligt sværere, end hvad folk tror. Ja. Ikke på grund af selve mordet eller bilulykken, men det, der kommer bagefter, muligt, som de kan snakke om, blowback, minimalized blowback. Ja. Så derfor, det de fleste behøver at frygte, er ikke at blive myrdet, men de kan få deres familie fuldstændig ødelagt, deres karriere, deres troværdighed, alt sådan. Det er den det måde, som... Det. Nå, det gør jeg. Det, jeg. Ja, det. Det ved vi. Jo, men det er der, er risikoen større. Ja. For sådan en som Cody, er det mere øh, altså ham personligt, men han har også meget karma at betale af. Så at, øh, og han er meget bevidst om det. Så at, øh, hvad gælder det her med, at det er sådan her. Mm. Jeg ved ikke, om jeg havde været her, hvis jeg havde været det. Fordi jeg, jeg har, eftersom jeg har undersøgt så mange hundredvis af, af de her store case, også med Martin Luther King og Robert Kennedy og alt, altså sådan en som Martin Luther King, han vidste, at han kommer til at dø, fordi mm. han push, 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 push. Og det er helt som en, som en gummisnor, du ligesom, eller en elastik, til sidst går den af. Ja. Så hvad jeg har lært efterhånden er, to skridt frem, hvis der begynder at blive modstand, et skridt tilbage. Mm. Vend, retning, to skridt frem, et skridt tilbage, to skridt frem, så må dans valg. Ja. Fordi at, at hvis jeg begynder at blive truet, okay, så, så er jeg ligesom på radaren, okay, tag et skridt tilbage, lad dem tro, at jeg er blevet bange. Der, jeg har så meget at lave med, med andre ting, så laver jeg noget, som tager en masse tid, så, så, så venter lidt, okay, to skridt frem, et skridt tilbage, to ja. skridt frem, et skridt tilbage, for ikke at ende som statistik et eller andet sted. Ja, Ja men, øh, men tak Ole Dambror, jeg synes, det har været super spændende at tale med dig, <laughs> og, og øh, jeg synes, at, øh, at det var da alligevel også lidt optimistisk og positivt, at der er håb, derude. Det synes jeg, at vi kan konkludere, at vi, vi, skal sætte lys på, og øh, vi skal blive ved at prøve. Du kæmper på din måde, jeg kæmper på min måde, og der er utallige, mm. der kæmper på hver sin måde. Og så Ved du hvad, jeg er super optimist. Hvis, hvis der er nogen, der er blevet deprimeret af at på, hvad jeg siger, så er jeg fuldstændig mislykket.